we're love today. De sikrer sig en dejlig dag med store kartofler og lidt bag. Det var mig. Det er det varme. Det er okay. Det hele er sådan. Det er sgu i nattet. Vagnets fødselsdag. Hurra, hurra. De sikrer sig en dejlig dag med dagen, som der ikke kan bage. Nok til fast, nok til fast.